Jeg vil i den her video gennemgå eksamenssættet august 2013, format C. I opgave 1, som er en typisk standardopgave, jamen der har vi Karl, der indsætter 4.000 kr. I banken til en fast rente på 2,9%, og så skal vi finde ud af beløbet, hvor stort beløbet er efter 5 år. Og det er jo renteformlen, vi skal bruge, eller kapitalfremskrivningsformlen. Og jeg skriver lige, hvad jeg bruger, og jeg skriver formlen op med bogstavudtryk først. Det er vigtigt at skrive sin formel op med bogstavsudtryk først, lige meget hvilke formler der er, man bruger. Så indsætter jeg tallene, de 4.000 kr. Som K0, 0,029 som rentefoden, og 5, fordi der er 5 terminer, eller 5 år. Og læg mærke til, at R har jeg skrevet som 0,029, og det er jo fordi, at 2,9%, det skal vi dividere med 100, når vi skal have lavet det om til rentefoden her. Regner jeg det her ud, så får jeg 4.614,629 osv. Og så laver jeg lige en konklusion, hvor jeg skriver, at der står 4.614,63 kroner efter 5 år. Læg mærke til, at jeg har afrundet til 2 decimaler, fordi det er med kroner. I næste spørgsmål, der får vi at vide, at Karls kæreste sætter ligeledes 4.000 kr. Ind i en bank, og efter 5 år er beløbet vokset til 4.705 kr. Og nu skal vi bestemme den procentvis rente i den her bank. Jamen, her skal vi også bruge renteformlen, hvor R er isoleret. Og jeg sætter udtrykket direkte ind her. I formelsamlingen står der jo det her udtryk her, så det må I godt bruge direkte. Men skriv det op med bogstaver, ligesom jeg har gjort her. Først indsæt så tallene, altså 4.705 på KN's plads og 4.000 på K0 og 5 for N. Og regner vi på det, så får vi 0,032999. Og det her tal, det skal vi jo lige gange med 100, hvis vi skal have lavet det om til procent. Og det var det samme som at rykke kommaet af 2 pladser, så det vil sige, at renten har været på 3,3% per år. Så er der opgave 2. I opgave 2, der får vi at vide, at antallet af A-kassemedlemmer i Frederikshavn faldt med 439 personer per år i perioden fra 2000 til 2010. Og vi fik for at vide også, at antallet af medlemmer i år 2000 er 28.262. Og nu skal vi opstille en model, som beskriver sammenhængen mellem antallet af A-kassemedlemmer og antallet af år efter år 2000. Når man bliver bedt om at lave en model, så er det altså en forskrift for en funktion. Og så er det jo, at man skal ind og afgøre, om det er en lineær funktion, en eksponentiel funktion eller en potensfunktion. I det her tilfælde, hvor der er en fast ændring hvert eneste år, altså de 439, jamen så er der tale om en lineær model. Vi kan også se grafen heroppe, at det er tilnærmelsesvis en ret linje, og så er det jo en lineær model, vi har med at gøre. Så det skriver jeg op. Det drejer sig om en lineær model af typen y er lig ax plus b. A det er jo ændringen af y-værdien, når x vokser med 1. Og da antallet af medlemmer falder med 439, jamen så er A lige med minus 439. B-værdien, det er jo startværdien, og det er jo de 28.262. Og læg mærke til, at jeg skriver x er antal år efter år 2000, og y er antallet af A-kassemedlemmer. Det er vigtigt altid at skrive, hvad x og y står for, når man opstiller en model. Ellers får man heller ikke fuld point til eksamen. Det næste spørgsmål er, hvor mange A-kassemedlemmer vil der være i år 2014 ifølge modellen? Jamen, det er jo 14 år frem, det vil sige, at x er lig med 14, som jeg også skriver her, x er lig 14, og det indsætter jeg i modellen og regner på, og får at y er lig med 22.116, og jeg konkluderer lige, at der er 22.116 medlemmer i år 2014 efter modellen. Så kommer vi til opgave 3, som er en statistikopgave. Her får vi at vide nogle størrelser af nogle boliger, og hvor mange procent der er
af de her boliger inden for hvert interval fra 25 til 50 kvadratmeter, 50 til 75 kvadratmeter osv. Det vil sige, at det er altså grupperet data, vi har her, fordi vi har inddelt dem. Og vi får de forskellige frekvenser at vide, og nu skal vi bestemme de kumulerede frekvenser og tegne en sumkurve af fordelingen. Kumulerede frekvenser er også det, der hedder summerede frekvenser, og det er, hvor vi lægger de her frekvenser sammen. Læg mærke til hernede, hvor jeg har skrevet de kumulerede frekvenser. Jamen fra 25 til 50, der har vi de 6%, som står her allerede. Fra 50 til 75, der har vi 26, det er fordi 6 plus 20 er 26. Fra 75 til 100 har vi 49, jamen så lægger jeg 23 til de 26, jeg havde i forvejen, og så får vi 49. Og sådan fortsætter jeg med hele vejen op, og vi ender selvfølgelig med 100%, for det er jo alle boligerne, vi har her til sidst. Så skal jeg indtegne sumkurven, og sumkurven indtegnes ud fra de kumulerede frekvenser. Og da boligstørrelsen starter fra 25 kvadratmeter, jamen så starter jeg 0% ved 25. Ved 50%, så har vi de 6%. Ved 75 kvadratmeter, jamen der har vi så 26%. Ved 100 kvadratmeter har vi 49% og så videre og så videre, og vi ender selvfølgelig op ved 100 til sidst. Læg mærke til den her linje her. Sumkurven består af rette linjestykker, altså sådan en knæklinje. Ikke noget med at tegne kurven blød. Det skal være rette linjestykker. Så bliver vi bedt om at finde ud af de 25% af boligen, der er størst, hvilket interval de er i. Og de 25% af de største boliger, jamen det svarer til øvre kvartil, altså til 75% kvartilen. Og i det her tilfælde, jamen det kan vi jo gå ind og aflæse, eller vi på vores sumkurve her, eller vi kan beregne det. Jeg har fået et matematikprogram til at beregne det, men der har vi den øvre kvartil på 141,1 kvadratmeter. Det vil sige, at de her 25% største boliger, de er altså større end 141,1 kvadratmeter. At jeg lige får 141,1, eller man har fået 141 eller 141,5, det gør ikke så meget. Det vigtigste er, at man viser eller forklarer, hvor man har tallet fra. Og når man, hvis I aflæser det på sumkurven, så er det fint nok, at I forklarer, at det er den værdi, I har her. Opgave 4. Der får vi at vide, at overfladearealet af en terning kan beskrives ved formen y er lige 6 gange x i anden, hvor x er terningens sidelængde, og y er overfladearealet. Og læg mærke til, at der er enheder på her. Og nu skal vi bestemme overfladearealet af en terning med sidelængden 1,8 cm. Læg mærke til forskriften her. Det svarer til y er lige med b gange x i a'ene. Det vil sige, at det er en potensfunktion. I første spørgsmål, jamen der får vi at vide, at x er lige 1,8. Det indsætter vi selvfølgelig i formlen. Og jeg skriver hernede, hvad jeg gør. Og jeg får så, at y er lige med 19,44. Og jeg skriver lige, at overfladearealet er 19,44 kvadratcentimeter. Læg mærke til, at jeg har enheder med her. Det er vigtigt, når der er opgivet enheder i opgaven. Ellers bliver der trukket point fra til eksamen. Det næste spørgsmål det er, at man skal bestemme sidelængden af en terning med overfladearealet 13,5 kvadratcentimeter. Jamen nu er det jo så x, vi skal ind og finde. Og ud fra udtrykket for en potensfunktion kan jeg isolere x. Her er det helt generelt, og den her formel står i formelsamlingen, så den må vi bruge direkte. I det her tilfælde der er n jo lige 2, og y det var de 13,5, og b som er startværdien, eller ikke startværdien, men vores b-værdi, den var 6. Det indsætter jeg i formlen her, og da
n var 2, jamen så er det jo bare kvadratroden, vi har. Og regner jeg på det, så får jeg 1,5. Og jeg konkluderer her til sidst, at sidelængden er 1,5 cm, altså enhed på igen her. I spørgsmål B, der skal vi bestemme sammenhængen mellem overfladearealerne, eller hvor stor den store terningens overfladeareal er større end den lille terningens overfladeareal. Den her opgave kan løses på flere måder. Jeg ved, at sammenhængen kan beskrives ved fremskrivningsfaktoren, altså fremskrivningsfaktoren er lig slutværdi divideret med begyndelsesværdi. I det her tilfælde kan vi jo ikke decideret tale om en slut- og en begyndelsesværdi, men vi kan sige, at det er den store terningsareal og den lille terningsareal, der står her. Sætter jeg det ind, så får jeg en fremskrivningsfaktor, der hedder 1,44, og når jeg så skal tilbage til procentændringen, jamen så trækker jeg 1 fra og ganger med 100, og så får jeg altså 44%. Så jeg kan konkludere, at overfladearealet af den store terning er 4% større end arealet af den lille terning. Opgave 5, det er en trigonometriopgave, og det man skal huske ved trigonometriopgaver, det er altid at tage en skitse. Der bliver trukket point fra, hvis man ikke har en skitse med til eksamen. Her har vi den her trekant her, og jeg skal lige tilføje, at skitser er selvfølgelig ikke en præcis tegning, men en tegning, der viser de mål, som man kender på trekanten. I opgaven her, der får vi ved videvinkel A, den er 20 grader, siden AC, eller lille b, hvad vi nu kalder den for, er 7,5, og siden BC, eller lille a, er 4,3. Og nu skal vi bestemme de to vinkler her, altså vinkel B og vinkel C. Når vi har med en vilkårlig trekant at gøre, og vi skal finde, eller vi kender en vinkel og en side over for den vinkel, vi kender, jamen så er det altid sinusrelationerne, vi skal bruge. Dem kan vi selvfølgelig godt skrive op. Vi må også gå ind og bruge formelsamlingens løsning direkte. Og det har jeg gjort her, altså at b er lig med sinus invers til sinus a gange b divideret med a. Og så sætter jeg tallene ind og får 36,6. Man kan også bruge et CAS-program. I det her tilfælde er det skrevet ind med WordMath, og den kan regne de her forskellige størrelser ud. Så skal vi til vinkel C, og da vi kender både vinkel A og vinkel B, jamen så kunne vi selvfølgelig godt bruge sinusrelationen igen, men det er nemmere at bare sige 180 minus de to vinkler, vi kender i forvejen, altså 180 minus 20 minus 36,6, og får altså 123,4. Og jeg konkluderer lige her til sidst, hvad det var, jeg blev spurgt om. I opgave B, der skal vi finde arealet af trekanten. Og arealet af trekanten, jamen, det findes ved arealformen, altså arealet t er lige med en halv gang a gang b gang sinus til c, eller en halv gang b gang c gang sinus til a, osv. Nu kender vi jo siden lille a, og vi kender siden lille b, og har regnet vinkel c ud. Det sætter vi så ind i formlen og får 13,46. Og jeg konkluderer, at arealet er 13,5. Og læg mærke til, her har jeg ingen enheder, fordi der ikke i opgaven ikke var oplyst nogen enheder. I spørgsmål C skal vi finde længden af højden fra C på siden AB. Det vil sige, den linje, der går her fra vinkel C, vinkelret ned på den her linje her. Og den nemmeste måde, nu når vi allerede kender arealet af den her trekant, så er der jo en arealform, som siger, arealet er lig med en halv højde gang grundlinje, hvor vi i det her tilfælde har den her side, altså AB, som grundlinje. Og det er også det, jeg skriver op hernede. Arealet er lig med en halv højde gang grundlinje. Isolerer vi H, for det var H, vi skulle finde, så får vi højden er lig med arealet divideret med en halv gang grundlinje. Grundlinjen, som er lille c, den kender vi ikke, så den må vi lige beregne først. Og det gør vi ved en af sinusrelationerne, sætter tallene ind og får, at grundlinjen eller lille c er 10,496. Det kan jeg så sætte ind i min formel for højden her. Først arealet 13,4619 divideret med en halv gang 10,496. Læg mærke til, at jeg har masser af decimaler med på de her størrelser. Ikke noget med at bruge afrundede værdier, for så får vi en
en afrundingsfejl. Når jeg regner på det, så får jeg altså en høj